Hvad sker der? Ja, det er lige det. Hvor skal vi kigge hen? Skal vi kigge op på UFO'en deroppe? Der sker deroppe i toppen. Ja, det sker der, ja. Wow. Okay, here we go. Oh shit. Jeg ved bare ikke rigtig at få Superman, men det er lige meget. Nej, yes. det er også lige meget. Ja. Så er det sådan noget, vi vil tage det op. Kommer ikke lyst til det der egentlig. Nej, jeg røg ned. Jeg går op igen. Op til andre. Hvad sker der? Jeg ved ikke. Nu bliver vi taget op. Wow. Jeg var bare den sidste, der blev taget op, det her. Wow, vi er inde i det her. Det her. Okay. Jeg kan bare se en anden lige sådan af mig, og en anden derovre også. Okay. And troops are everywhere. They might be onto us. They're aliens. Chamber housing the bombs. Once this patrol passes, I'll get you out of here. Kommer vi ud nu? Ja. Kom så. Okay, go. We don't have much time. Hvad skal vi? Nu er jeg ikke. Tror, vi skal den vej. Ikke sammen. I'm gonna find you a path around the patrols. Jo. Watch out for each other. If you could see, we're done. Vi er bare sådan, like, hvor mange er vi? 5 eller 6 hver? Shit. Jeg er bare en forresten lige nu. Der er I! Der er der nogle andre! Det er jeg! Ja, jeg var bare en forresten på det hold, jeg var ved. Der kommer der flere! Vi kommer alle sammen sammen nu. Hej Mark! Hej! Okay, they're gone. Give me a moment. Okay. Come on. Ja, man. Så. Hvad sker der? Jeg vil åbne den her. Hvor er du for? Holy shit, det er et stort sted. Ja, det er det værste, man. De står i vejen. Jamen. Det var en af de værste brugere, jeg ville have fucking igennem. Jeg ville igennem. Fuck med dem i hvert fald. Løb. Oh shit, de skyder os. Jeg tog skader. Oh shit, hvad gør vi her? Hvor der bliver lukket. Jeg gik skyder os. Ja, man. Okay, du får 2 sekunder til at tænke. Fik dig. Ja. Er det derovre nu? Og herovre? Gå ikke mere, I fylder. Vi er måske lidt for mange, der er sammen sådan her. Jeg bugger hele tiden. Ja, det er for os. Fuck. These aren't intended for organics. Woohoo. Let's hope that's not an issue. Altså, det er indtil videre, der er rimelig fedt end der. Ja. Så må jeg da komme ind. Fucking. Der er ting, jeg sagde at ramme ind i. Ja, det gjorde jeg også. That kind of thing, though. Woohoo. Fuck, shit, der er bare boostet. Flyt jer nu. Jeg kan bare stå stille med det foran alle. There should be another transport tube ahead. Der går den vej, hvor flest det går. Looks like I'll have to reverse the airflow. Give me a moment. Ja. Og der er de der to. Hvad nok. Det er dem. De er bare fanget derinde. Skal den her vej? Shit, de er smidt med ting. Der er en guldbanan. Der er pili, der er danset med os. Lol. Det er for dem. Du får den der pistol der. Så. Der er pil i skin her.
just need to... And we go. Okay, and what then... What is going on now? And done! Get in the tube! Oh, no. Oh. Jeg vil bare smadre hele vejen langt tilbage af. Jeg var en forrest, og så blev du smadret tilbage på grund af, at jeg røg op. Jeg fløj bare længere op. Oh, oh, my God. Oh, God. The bombs are in place. Oh. Det der var vi. Nej, det tager bare alle ørerne op. Fucking Christ. Rolige. Tænkte, de har så meget plads ind deres UFO, mand. Ja, man. Hvor går du hen? Der. Jeg vil gerne være over med ruden. Jeg vil den skulle væk derfra. I'll get things ready on my end. You keep those backpacks near the bombs. Der står sådan. Jo. Ja, man. Okay, ja, man. Gonna start the arming sequence. Correction, man. Correction, what's happening? Holy shit. Der sker noget her i midten. Just stay alive. Oh shit, han tager skade af den. Kevin the Cube. Han tager skade af den. Fucking Kevin the Cube er kommet til at blive værre nu måske. We thought it was gone for good. Christ. Holy. Måske der er den ind. Og så kom den her over det. Ja. Godt nok stor, holy fuck. Woohoo. Åh, jeg tror hvis man måske skal dø af det. Holy. Oh, au. Okay. Ja, det er, jeg tror vi ikke skal blive skadet, så. Åh. Oh. Ja, der er endnu en, der døde. Jeg bliver back out. Det er ikke glad. Åh, der er nogle flere, der døde. Shit. Ja, man. Og nu en grå. Og vi overlevede. Jeg går ikke derind, hvis der sker noget, så dør vi bare. Fuck, der er mange, der døde. Hvor er de henne? Jeg tror bare, de er tilbage på en måde. Jeg bare dør, så man ikke bliver død. Det er... Der er ingen måde, at de vil gøre det. Sker der noget udenfor? Nå, det er de bomber der. Ja. Der går herovre, Q. Der går der plads. Shit, de er bare rundt. Det gør det i hvert fald. Ja, nu er der 2 minutter. Now I have to play mine. We are fighting a war in which we are hopelessly outgunned. I won't bring you home. Not if there is a chance that thing can make it back to the island. Over and out. Fuck. Oh. Jeg bare en timer på os. Just backpack der. Så. Det er nok været ind til 2 minutter, tror jeg. Åh, men gør herovre firkant på den, så du rører den. What the fuck? Måske det er meningen, at alle skal røre ved den, så vi kan lysne op. Ja. Åh. That's kinda sick. Fuck, det lyst. Og kig rundt på den også imens. What the fuck, man? Ja, jeg synes, at der skal ske lidt mere, end det her, det stopper. Fuck, det stopper jeg da for noget. Så er det godt, at jeg har gjort det mindst, jeg vil se nu. Altså, det er i hvert fald færdigt endnu, men det har ikke slået nogen af de andre ind i tiden, og så videre. Åh, shit, jeg hopper op af. Selvom jeg sådan ikke åbner det op, så vil jeg bare knuse. Hvad er det så? Så i stedet, det ligner til, at man kommer virkelig hurtigt op, så man kigger op, så kommer man ikke så hurtigt. Ja, og nu er det sandt. Fuck. Åh, hvad er det der? Wow. Sort hul? Eller hvad? Har du space? Ja. Hvad er det her for et sted?
til at vide det. Fuck, der er mørk. Det, der var sådan en alien. Sådan cirkel ting der. Øj, hvad er det? Det er alien skib, rumvæsen ting. Mike. UFO. Det kan jeg ikke. Nå. Bullshit. Det flyver væk ud i intetheden. Jeg troede, det ville tage os. Kom tilbage til os. Åh, shit, der er endnu en. Der er alt for mørk. Wow, den er en normal farve. Du kan også have den ene, der bløder. Det er nok, fordi vi er fra alt ved. Det er jo. Der er også nogle små nogle steder. Der er der fuck mange. Holy shit. Der er der godt nok mange. Det timer det for os. Vi har bare de fleste af dem. Holy fuck. Det er ikke også den her, det er bare. Ikke lige der. Holy. Oh shit. Oh. Mark, what the fuck? Nu er der hvid skærm. Nu skal jeg bare falde. Wee. Og på så øen. Er du også tænkt, at den blev bare smadret af alt muligt nu? Øen. Nej. Der kommer blå en. Holy fuck. Der er kaos. Fuck man, det er sygt. Det er det også, man. Åh, den UFO, den rammer jo også. Åh, shit. Det burde man ikke overleve, det der. Hej. Ja. Vi er konstant. Nej, lad nu være. Det kan du ikke gøre. Hvad for noget? To be continued. Ja, sidste 8, det starter i om 12 timer. Nej. Om 12 timer. Det er to sæk. Hvad? Nej, hvor jo. Så for saten der. Wow, de går. Det er firkant til kan. Yup. What the fuck? Og lol, den der fiskemand der, han er ligesom den der kat der nu. Ja, det var jo godt. All you did was prepare it for us. So go on and gather what's left of your army. Damn. Ready your defenses. Åh, den er Spider-Man-tik, der er med nu. Nej, Carnage. Eller... Spider-Man. Nothing will remain. Det var battlepasset. What? Wow. Jeg har bare ikke den der B-box lige nu. Ja, så nu køber jeg den.
Jeg skal lige kigge, hvad der er, end jeg har tænkt mig at købe. Jeg køber det kraften ikke nu. Så, nu har jeg fået det hele. Fuck, men for alt muligt for den næste, eller den som man var i nu. Eller var i før. En abe noget. Ja. Åh, for fuck's sake. Det er mærkeligt. Med et ord. Mejs. Der er indgjørningen, mand. Fuck, den er fed. Den er pissegrim, det er den, skal jeg få brug på et tidspunkt. Når jeg får den. Selvfølgelig skal du det. Arne, jeg tjener. Det tager 100 skinner. Så der er stadig ikke noget med Marvel at gøre. Kan jeg så lidt se. Kom nu med de V-books. Ja, nu er jeg. What the fuck? Oh, fuck, hvor fed, man! Hvad er der? Jeg fik bare en ny style til en af mine skins. Jeg har også fået en ny style, så tænkte jeg så. Altså, ikke til det skin i Battlepass, men til noget andet. Jeg har lige prøvet at tage den på lige hurtigt. Og den der onde Spider-Man ting, der er der til 100 skinner. Carnage. Ja, det sagde jeg også. Nå. Åh, for helvede, den er bare spurgt. Åh, for helvede, jeg klikker på den forkerte job. Den er der også, ligger så højt. Fuck, man, den her style er rimelig fed, man. Hvorfor kan jeg ikke se dit navn og kun se mit eget deroppe i toppen? Nej, jeg kan kun se dit, jeg kan ikke se mit eget deroppe mere. Jeg kan kun se dig deroppe i. Nice. Hvad ved jeg fuldstændig, hvor lander vi først? Skal vi tage det store sted der? Ja, det tror jeg ikke. Ja, det kan nok godt. Der ser crazy ud. Og du kan bare slå med Morty. Det lå lidt sygt. Fuck, hvad er det? Jeg fik en eller anden mærkelig farve. Mærkelige ting. En ære. Shit, der er andre. Det er igen. Man får et andet mærkeligt skær. What? Jeg skød mit hoved fra 42! Med en shotgun! Det spiller lort. Jeg lager du... Den ringer helt tiden. Nu tager jeg en mission fra den. Jeg kan ikke dø, tro, jeg døde til ham der, mand. Du har nok været død, hvis den... Ja. Ja, fuck, man. Nu må man blive det der. Det glider bare, den her. Den går ikke normalt rundt. Den glider. Man bliver til de her spøgelser igen med til de her cubes. Dorf, det er godt. Kom hele vejen deroppe. Hvor er den her? Åh, jeg kom op. Ui. Så folk er svært med at dræbe mig, så man fortsætter at hente dig. Så. Fuck, du er i verden i lang tid nu, mand. Ja. Du kan bare tage det op, og det er alt muligt. Nå, jeg skal trykke trækken på, for den væk eller sådan noget. Eller hvad? Nej, den starter lige for op på det der. Der er nogen her. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke ramme. Oh shit, jeg rører ved en eller anden ting. Jeg fik ham. Det er nok bare en bot. Jeg tror ikke, det er ham, jeg kan med mor. Det er i hvert fald ikke en bot, ham, jeg kan med mor. Tror jeg. Men det var det nok ikke. Han ramte mig, men rimelig godt. Vi skal nok til at gå ind i ringen. Wow, what the fuck? Ja, det er det her stadion, jeg mener. Det er det, jeg råber i før. Det gør jeg også. Det er ligesom det der andet noget, der var i Season 10. Ja. Det er det bare bedre, der kan faktisk være ude, hvor man er henne. Det er så mærkeligt, at jeg kun kan se dig deroppe, og ikke mig også. Jeg kan se os begge. Jeg kan kun se dig, jeg kan ikke se mig selv deroppe. Hvad er det her? What? Om kan købe? Og det er bandage forsvandt i foran mig. Det var dejligt. Den er lort, den der. Ja, er tilbage. Den der tænder, kan det ikke stoppe med at ringe? Fucking... Oh no. Uden bæk? Har du ikke en mini eller noget? Hver gang jeg tager noget op, så fucking viser der alt det i mit inventory. Det er pisse irriterende.
Og endnu en bæk, den kan også lige holde. Nu er der tre af dem. Hvor kæft, der er mange bæks. Og endnu en medkit, nu er der også tre af dem. Ja, et medkit. Jeg tror også, vi skal farme lidt med. Ja, der er endnu en medkit her. Ja, okay. Jeg er ikke så specielt mange meds. Altså, jeg har 700 mursten, men det er kun det, jeg er allermest af. Jeg har 117, 361 mursten, 62 jern. Okay, jeg er 382, 3727 mursten og 10 jern. Okay. Det er bare fordi, der er masser af sten her, som jeg bare smadrer med min pickaxe, eller... Ja. Hvor springer du? Døde. Ja, jeg kan se den. Jeg ramte en af den 20 sådan et par gange. Seriøst, der kommer nogen i en bil også. Jeg ramte... Okay, han er low ham derhen. Ja, jeg ramte ham også. Ja, går nok low i... Jeg har næsten ikke flere meds. Jamen altså, jeg har ikke så mange skud tilbage heller. Fuck er det der? Wow. Jeg har ikke flere skud til den nu. Nu har jeg altså flere shotgun. Jeg er nødt til Boston. Nej, shit, Mark Storm kommer. Jeg tror ikke, den går. Jeg tror bare, vi skal løbe og lade den kæmpe. Fem eller andet. Hvad er med? Jeg har en lortskud her. Skal... Ja, jeg kommer med dig. Der var en anden, som der var ved at hoppe ned på, men han havde ikke gjort noget. Vi skal bare væk derfra nu, man, fordi der var fucking mange der til sidst. Der jeg tror godt, vi kan nå det. Især når vi har fem medkits. Det er noget, man kan redde på den soveren, når man kan den food. Redde på den. Det var ikke den nummer, han kan spise det der. Sådan jeg drop den, den sov og spise den kød. Hvordan? Cannibal, man! Det jagter mig! Så må du skyde din face. Så skyd den! Jeg vil spise det her. Der er også et airdrop her alligevel. Ja, hvor ringen. Lige foran ringen. Det. Der kunne må jeg ikke komme op, det var dejligt. Så tog mit hoved op i den der. Du sku... Din kælling! Jeg skal fucking gøre det her, og så kommer du bare bag mig. Der er ikke en skid. Der er ikke en skid herinde, mand. Jeg håber bare, de har sådan en god med, så det er simpelthen okay. Du fucking gør, du lyder lidt... Åh, det er cracked, det er cracked! Bare rolig, jeg crackede ham. Det kunne du lige over hovedet på mig på den måde. Oh shit, det er godt det her. Han er lige over mig. Det er ikke min vægt, det der. Jeg har ikke taget ham den anden. Nu bliver lige pludselig skudt af nogle andre. Åh, der kommer stormen. Det er ikke særlig godt, jeg løber væk. Holy fuck! De tager launch pad. Oh shit, oh what? Og jeg er sådan like fuld shield og alt muligt, så bliver skudt lige hovedet. Og nu har jeg bare sådan 43 liv. Har du ikke sådan noget healing eller sådan noget? Jeg har tre medkits og en fucking... Yeah. Jeg dør. Har du ikke den launchpad der? Jo, jeg har en launchpad. Så vi skal bruge den. Jeg dør lige nu. Jamen, jeg har kun tre for liv, så jeg er nødt til at sætte medkit. Jeg har ikke flere meds overhovedet. Der er ikke så mange tilbage endnu. Ja, nu kommer det, skynd dig. Sæt den her op. Så er det bare, hvor vi skal lande henne. Hvad er den herovre? Nå, jeg lander herovre. Det der er der god loot her, tror jeg. Hvad er der? Ja, det så godt, men jeg gad ikke til at gå derude i vandet. Den gør man lidt lette dem så... bomb. Og bigs, nice, og fucking medkits og det. Jeg tror en over hvor det så vi bare lige var ved at blive angrebet fuldstændig. Nok. Så der så tager longspitten her, og tager der høen. Tror jeg, han er lige her. Så der, okay, han skyder mig op i luften.
bomber. Ja, men jeg ramte min lille smule. Ja, også fucking aggressiv. Jeg gjorde ham pissegræk. Åh, han har en pom, Mark, han har en pom. Og jeg nåede at skyde ham lidt, men... Oh my god. Jeg har ikke nogen meds. Please, Mark, for... Jeg tror, jeg tog minis. Ja, så skyder han med lige, når jeg skal til at tage nogle minis. Ej, hvor fedt. Ja, han, jeg tror, han vinder over mig, fordi det... Ja, ja. Han er high ground. Og bøsse. Hvorfor klover han? Jeg tror, han skyder det helt ned. Nej, han skyder nærdrop. Han er dernede og skyder nærdroppet. Jeg har ikke noget af det her lige nu. Han er sgu da fucking god ham her. Oh my god, han har 37 liv, da jeg død til ham. Full shield. Åh, man er bøsse. Da du fucking var oppe ved ham, så skadede de ham. Fuck, alt shield var væk, masser af livet var væk, og så... Ja, yeah. Det du.